Jeg kan helt klart mærke, at jeg har udviklet mig, fordi at før jeg kom herop, der var jeg ikke så udadvendt, og jeg havde ikke så mange venner og sådan noget. Men nu kan jeg snakke med næsten alle, der går herop, så det synes jeg er rigtig rart. Selvfølgelig kan man mærke, at man har udviklet sig både fysisk og psykisk. Jeg føler, at man er modnet meget mere af at gå herop. Jeg får flere ting ned i min rygsæk til, når jeg skal uddanne mig videre, og jeg får flere muligheder, og det sammenhold, man får her, det er helt sikkert noget. Det er helt uforglemmeligt, og det er helt fantastisk. Det er vores mål, at vores elever altid skal være klar til oplevelser, og de skal også være klar til deres ungdomsuddannelse. I det hele taget benytter vi meget sætningen, gør dig klar, fordi den betyder rigtig meget for, hvad vi gør. Vi gør dig klar, men du skal også gøre dig klar til oplevelser, til undervisning og frem for alt til fællesskab. Jeg valgte Kongenshus Efterskole, fordi jeg var rigtig vild med det boglige, altså de ting, de kunne udbyde der med niveauopdeling i timerne, fordi at det følte jeg havde brug for nogle steder. Mine forventninger de blev opfyldt i hvert fald, og jeg har fået en masse nye venner heroppe. Jeg har blevet bedre til næsten alle fag, og jeg har fået i hvert fald kommet af med min generthed. Det er dejligt. Man kan komme sådan et sted hen her og så få hjælp til alt det der, og så man kan få gjort noget ved det. Det er bare en positiv ting. Vi har undervisningsportaler i næsten alle fag, så eleverne de kan altid tilgå deres lektier, de kan aflevere elektronisk, de kan følge med i, hvad de skal lave, og forældrene kan faktisk også følge med i, hvad der sker heroppe på skolen via de IT-faciliteter, vi har. Hvis jeg skulle anbefale efterskolen, så vil jeg klart sige, at det er det sammenhold, man får heroppe, og at hvis det er, at man som ligesom mig har lidt behov for lidt ekstra hjælp til timerne, så er den også helt vildt god til det. Altså, jeg synes, det er et rigtig hyggeligt sted, og jeg vil ikke have byttet det ud på nogle andre steder at gå.